Jeg hedder René. Jeg er ansat ved Kloakexpressen, og vi kører rundt i det midt- og vestjyske og laver TM-inspektioner for boligforeninger og private og forsikringsselskaber. I sådan en boligforening er det svært at komme til strøm, eller vi er uafhængige af, at der er en vicevært, der kan lukke os ind og kan give os noget strøm, så vi har en LPS-enhed i, og fra den trækker vi 220 volt ud til vores kameraudstyr, og vi har 12 volt trukket ud til vores arbejdslys og blink og diverse på bilen. Dagens opgave går ud på at skal lave en tilstandsrapport på boligforeningens kloaksystem eller regnvandssystem, grundet de større klimaændringer, der er med større mængder regnvand og lignende, for at sikre bygningerne mod opstigende vand og skader på bygningen fra den her større mængde regnvand, der kommer. Når vi er ude ved en forsikringsskade, er det mange gange, at folk ikke er hjemme, når vi kommer, og så er det super ideelt at have en bil med LPS-enheden i, så vi ikke står og mangler strøm om at køre forgæves fra opgaven. Og det kan være alt lige fra spuling hos kunden til TV-inspektion, røgprøver vi laver, eller hvis vi skal lægge nogle fliser ved kunden, så kan LPS-enheden trække en vinkelsliber eller en kompressor, hvis vi laver en punktreparation eller lignende. Vores gamle batteriløsning var med blybatterier i bilen, hvor vi typisk ikke havde strøm til hele dagen, og tit og ofte havde en del tomgangskørsel ved for at kunne holde strøm på batterien til en hel arbejdsdag. Med den nye LPS-enhed her, så lader den op mellem opgaverne, og den lader super hurtigt, og jeg har ikke oplevet endnu at mangle strøm i løbet af min arbejdsdag.